Hej, mit navn er John. Jeg er fra Amerika. Jeg får det tipper nogen her i byen, der siger, at der er nogle slamfyre, som skal have nogle tæsk. Og jeg har tænkt mig at tage min bil og tage jorden og finde dem og slå dem ihjel med min store gun. Hej, Red Bull. Hej, velkommen, ikke? Hvis der var noget, jeg synes, der er helt skæg, ikke? Så er det, når jyder, de prøver at snakke københavnsk, ikke? Eller om, at københavner prøver at snakke jysk, ikke? Og det er sådan, fundet så morsomt, ikke? Hvad, mand, ikke? Der i januar, at jeg har forestillet mig, at jeg lige vil fortælle jer, eller prøve at sige noget på jysk, ikke? Ikke? Der. Hvad, hvordan, hånden går, ikke? Der, ikke? Ja, nemlig, ikke? Der, mand, kage, ja, Se mig med spredt arm, og jeg er sådan set rimelig sur, ikke? Fordi, nogen, ikke? Der er ikke nogen, der har givet mig en kommentar, ikke? Nogen der, i går, i dag, ikke? På min sidste blog her, ikke? Jeg er stadigvæk ikke på farhår. Wow, tæt på! I siden! I den anden side! Wow! Ikke? Og så skulle jeg så ud, jeg skal så ud og finde, jeg har fundet ud af John, hvor han hører til. Jeg har fundet ud af, at han bor et sted i en by, og den skal jeg lige finde, ikke? Wow! Torsdag! Wow! Jeg prøver at få lysværet skaft op i min røv.